Jeg hedder Linda, og jeg sidder her, fordi jeg for noget siden fandt ud af, at nu jeg skulle holde op med at ryge. Og så ville jeg også give mig selv en gave, at jeg ville prøve regressionsterapi. Og det har jeg lige prøvet nu. Og er fuldstændig fyldt af det. Det der med rygningen, det gik godt, og jeg har ikke røget siden, og yes for det. Og det andet, og få den oplevelse, som jeg har haft i dag, hvor jeg havde ikke noget med ind om, at jeg vil gerne tilbage og kigge på, fordi jeg har et eller andet ballade i mit liv. Sådan var det slet ikke. Jeg tænkte bare, at jeg kunne få en gave, og det kunne være spændende. Og så har jeg faktisk fået så stor og dyb indsigt i forhold til en sygdom, en kronisk sygdom, jeg har, som det giver så meget mening for mig nu. Og så er jeg bare så fyldt af det. Det er så stort. Så jeg vil anbefale hele verden at prøve det. Og Benny, han er en dejlig guide, så jeg kan kun anbefale det på det varmeste. Det er, hvad jeg har at sige.